45. Det er Markus Heineken på Fusagers Corora fra Viborg Rideklub. Så har vi start nummer 41, Anne Vindeløv på Forevermark. Og start nummer 42, Tina Wang Simonsen på Maribel Fly, der vedholdt sig klar. Og Fusagers Corora er efter Coronado og Lovely Light, og den er oprettet af Trine Frohsen og Henrik K. Pedersen.